Dansk eksamen. Analyse af Frøken. Jamen, Frøken er skrevet af Herman Bang fra 1883. Den er skrevet under det moderne gennembrud. Og genren det er en litterær impressionisme. Fordi den er objektiv, og læseren finder selv på forklaringer. Den foregår fra sommer til vinter, så cirka et halvt år. Hun bor, altså miljø, der bor hun i det mindste hus, fyldt med blomster i en stor have. Og det virker meget idyllisk, det er hyggeligt, trygt og sådan. Når det er personkarakteristik, der har vi valgt at karakterisere 3 personer: Frøken, Karen og Line. Og først så har vi Frøken. Hun er en ældre kvinde, hun er et godt menneske, hun er omsorgsfuld. Men hun er så også hun er ensom, hun længes efter hendes ungdom. Nu så har vi Karen. Hun har mistet sin kæreste, hun er i sorg og har et dårligt rygte. Og så har vi Line, der er ældre end de 2 andre, hun er den ældste. Og fortællersynsvinkel, den implicit altvidende fortæller. Fordi vi kan se, der er et eksempel, hvor det bliver nævnt, hvor der bliver nævnt synes. De unge piger synes just, det er morsomt, hvilket fortæller, at den er altvidende. Fortællerteknikken, der vælger man at bruge en masse direkte tale. Teksttype, der er den meget beskrivende. Beskriver jo meget grundigt i min ejendom. Komposition, der har vi en hvis du lige kunne filme kørende fra det ydre til det indre, fordi vi starter ud med nærmest at zoome ind på hendes omgivelser ud fra en gade, og så kommer det hele vejen ind til den der silhuet, hun har. Yes. Sproget, det er højt og gammelt stileje. Der bruges ikke å, det bruges 2 a'er, og ved hver den lange ord, det skrives også med stort. Så er det også samtidigt og som nævnt før meget beskrivende. Med et budskab, der har vi først modsætninger. Vi har den der med, som hun nævnte før, med hun længes efter hendes ungdom. Der har vi den her med den der fortid til nutid. Videre så har vi det der også kontra med samvær og så hendes ensomhed. Og så har vi hendes gavmildhed, som så også medfører ondskab. Og så har vi så jeget kontra samfundet. Symbolikken, der fik nævnt træet beskæres, haven gror vild og en tørret blomst. Hvilket set på hvilken tid som Herman Bang kommer fra, hvor de ikke var så glade for eksempel det, at han var bøsse, og det, at Frøken hun bor sammen med en anden kvinde. Der har vi så den der med dårlige rygter og samfundsnormer. Hvor det der, som træerne beskæres af en gartner står for. Så har vi haven gror vildt, som egentlig er et symbol på det retten til at udfolde sig. Og hvis du så ikke gør det som Frøken, hun udfolder sig aldrig, så bliver du den der tørre blomst. Og derfor så siger vi, at budskabet bag sig, det er, at man skal ikke lade andre eller samfundet bestemme over en. Man skal udfolde sig. Man skal være det, man er. Så har vi også udvikling i den. Udvikling, der har vi naturalisterne, der ser udviklingen som en konflikt mellem det man er, og så det miljø, man er i, hvilket så også passer meget godt til teksten, da det er miljøet, der er samfundet, der er beskæringen. Og til sidst, så har vi så, fordi det er det moderne gennembrud, så snakker vi tit om de 3 K'er, køn, klasse og kirke, hvor der hos er fokus på det med køn, på grund af situationen med, at hun bor med en kvinde, og relaterer til Herman Bang, og det var, at
homoseksuel. Ja, det var ret det, vi havde.